Ja, vi er taget til Roskilde i dag, og det er vi, fordi vi skal ind og snakke med en, der hedder Lars. Lars, som arbejder her på Dagbladet, og det gjorde Lise Nørgaard jo også som journalist. Og vi skal ind og høre lidt om han kan fortælle os nogle røverhistorier fra dengang. Hej Lars. Hej Thomas. Så er vi på Dagbladet. Ja. Og jeg kunne forstå, at I snart skal flytte? Ja, vi er blevet slået sammen med Roskilde Avis, og ja, så skal okay. Vi være derovre, fordi de har mere plads. Men der er noget, at du vil gerne, jeg vil gerne se hendes skrivemaskine og hendes spor. Ja, for det var derinde, der var redaktionen i gamle dage. Ja. Det var den dag, hvor... altså dagen efter hun døde, ikke? Og ja, det. I 2015. Men billedet her på forsiden, det er faktisk fra da hun var på besøg. Og det var hun i her i 2015, havde vi på besøg. Ja. Fordi der var det lige præcis 80 år siden, at hun var begyndt på Dagbladet. Ja. Og du fortalte mig også, at hun kunne huske den der skrivemaskine. Det var meget godt gået. Ja, eller i hvert fald, hun sagde, at det var sådan en model, hun skrev på, da hun begyndte på Dagbladet. Hende som journalist, hun var jo meget skarp og gik meget op i, hvordan kvinder skulle udvikle sig. Og det så man jo senere også i andre sammenhæng. Men har du fået noget... ved I så meget om hendes tid som journalist? Ja, man kan jo sige, at det er jo meget usædvanligt, at man får en statue af sig selv, mens man stadig lever. Det er jo kun de færreste forhold, der gør det. Ellers, det må man sige. Ellers får man det jo først, når man er død. Lars, tilbage i 1935 var det jo ikke så almindeligt, at der var kvinder som journalister. Nej, det var meget usædvanligt på den tid. Jeg tror faktisk, der var noget med, at der var så få kvindelige journalister herhjemme, så de kendte nærmest alle sammen hinanden. Altså, fordi der ikke var flere. Hende som journalist, hun var jo meget skarp og gik meget op i, hvordan kvinder skulle udvikle sig. Og det så man jo... senere også i andre sammenhæng. Ja, ja, det var også derfor, man siger, den bog nummer 2 med De sendte en dame handler jo, det tager jo også udgangspunkt i noget, hun oplevede med, at hun blev sendt ud for at dække en generalforsamling i en eller anden landbrugforening. Ja. De klagede efterfølgende til redaktøren over, at de har sendt en kvindelig journalist og ikke de forventede en mandlig rapport. Ja, Lars. Så vil vi takke af i hvert fald og fortælle lidt om Lise Nørgaards gamle arbejdsplads fra 1935 til, var det 49? 49, ja. Ja.